Yes, 6. sidste runde er det vist i Superligaen. Det spidser til. Hjemmekamp mod Randers. Hvordan går I ind til den? Når jeg kigger på de to sidste hjemmekampe, vi har spillet her i parken, foran et fantastisk publikum, synes jeg, vi har spillet to rigtig gode kampe, to solide kampe. Seneste mod Brøndby, hvor jeg synes, vi sætter 90 rigtig gode minutter sammen og vinder fuldt fortjent. Skal jo reelt score et par mål mere, så vi håber på, at vi kan bygge videre på de gode præstationer, fordi der venter en ny svær kamp i dag. Alle forventer, det formentlig bliver en nemt omgave, men det gør det ikke. Vi ved, at Randers kan drille alle hold, så vi skal op og ramme det niveau, vi har gjort de seneste to hjemmekampe for at få de her tre vigtige point til kontoen. Som du siger, 90 gode minutter sidste søndag var det så ikke. Anden påske i dag var det mod Brøndby. Samme startopstilling i dag. Hvilke tanker har du gjort om det? Nå, nok lidt på baggrund af seneste kamp, hvor jeg synes, at det var en helt støbt indsats, både offensivt og defensivt, og det har man nogle gange brug for som træner også at give mulighed for at arbejde videre med de her såkaldte relationer, og det synes jeg fungerede rigtig godt. Så jeg håber selvfølgelig, at vi kan finde nogle af de samme takter, fordi det tror jeg, det bliver nødvendigt, at vi rammer det niveau igen, hvis vi skal vinde over Anders. Hvad har du i tale sat over for truppen, det her med at bevare fokus på den her kamp? Folk kigger jo selvfølgelig også på både på tabellen, men også på kampprogrammet de næste par uger. Det er nogle rigtig interessante kampe mod dem, der er lige i hælene på os. Opskriften til i dag? Det, jeg synes, vi har gjort rigtig godt, det er, at vi har fokus på en kamp ad gangen, og den skal vi blive ved med at bevare. Vi er selvfølgelig glade for vores position. Vi ligger godt, men vi har jo ikke vundet en skid endnu. Så det handler om at holde fokus, og det skal vi vise i dag, at vi ikke kigger på, hvad der sker de næste par runder eller på andre adresser, men hvad der sker her i parken. Og det er tre sindssygt vigtige point, der ligger og forhåbentlig venter på os, fordi så har vi godt udgangspunkt til de næstfølgende kampe. Og hvad for et kampbillede er det, du håber på at se drengene levere og give publikum her i dag? Nå, men jeg tror som sådan, det bliver en intens kamp. Masser af direkte spil, duelspil, infight. Og så håber jeg selvfølgelig, som kampen skrider frem, at vi kan sætte os mere og mere på kampen, være dominerende, både med og uden bolden, og selvfølgelig skabe de chancer, der skal til for at score de mål, der skal give os de tre point. Held og lykke. Tak.